Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Der har jeg råd, derfra min verden går. Danmark er et land af muligheder. Hvis du kommer fra en baggrund med krig, vold og forfølgelse, så er vi i Danmark klar til folk, som mangler hjælp. Men gør vi nu også helt det? Du danske friske strand, hvor holdtids kæmpe grave står mellem æble og humlehave. Jeg elsker jer, elsker jer, jeg elsker jer så meget. Danmark har gennem tiden taget imod mange indvandrere. I dag bor der 600.000 mennesker fra udlandet, med hver sin baggrund og fra hver sit land. Hvor redder sommervæld, blomstersenge mere rigt end her, ned til den åbne strand. Hvor står fuldmånen over kløver. Jeg har valgt at stille spørgsmål til integration i Danmark, og har derfor søgt svar hos Vinit Srikanth, som selv har oplevet integration og har sin egen holdning til det. Jeg mener, at man skulle tale dansk, overholde loven, bare være glad i samfundet generelt, deltage i sociale arrangementer, såsom firmafester. Ja. Hvad med kultur? Altså, synes du det er okay at have sin egen religion med, for eksempel, og have sine egne traditioner med fra sit hjemland? Ja, altså det er jo noget af ens, hvad skal man sige, identitet, at man skal have det med jo. Det er jo noget, du kan jo ikke tage til, hvad skal man sige, til Sri Lanka, hvor jeg kommer fra oprindeligt, og uden nogen kontakt til din familie. Som for eksempel juleaften. Skal man holde juleaften, hvis man skal være integreret i Danmark? Juleaften, det er jo noget af ens kultur, kan man sige. Det er jo noget, altså det er jo noget, man holder. Det er jo ikke noget som, at hvis du er indvandrer, der kommer herind, så skal du holde det og det og det. Ja, okay. Du forstår? Ja. Så vi kan ikke komme udenom, at i Danmark, der kommer der flere og flere indvandrere til. Så i den sammenhæng mener jeg, at ja, Danmark, vi allerede nu kan jeg godt se et stort fremskridt i hvordan vi har taklet indvandrerne. Så efter min opfattelse, så kommer vi nok til det. Tror du, at det er fordi, at vi lærer at acceptere hinanden, vores politik om indvandrere bliver anderledes, uddannelse bliver bedre? Hvad tror du? Jeg tror, Danmark, danskerne, vi er blevet meget bedre til at acceptere indvandrere, som at det er deres kultur. Vi skal ikke indblande i deres kultur. Altså mener Vinit, at vi sagtens skal komme til at leve med hinanden, hvis vi accepterer hinanden. Medierne har en stor rolle i danskernes hverdag. Men hvordan skal vi acceptere indvandrere, hvis vi hver dag skal høre negativt om dem i nyhederne? Sammenlignet danskere og indvandrere. Hvad tror du så, hvis en dansker laver røveri, og en indvandrer laver røveri, hvad tror du så vil være mest fokus på? Så tror jeg bestemt, at det vil være mest fokus på indvandrerne. Fordi det er jo, som jeg sagde før, at det er jo noget nyt for danskerne. At hvem er det, der er vandret herind? Ja. Det er jo derfor, at danskerne de udstiller indvandrerne på den måde, det er dem, der er kommet til landet, som er de, så er det indvandrerne, der skulle yde noget for Danmark jo. Ja. Og nu gør de noget dårligt. Det er jo derfor. Og så kommer der fokus på det. Ja. Danmark er et multikulturelt samfund. Og jeg tror, at hvis indvandrere og danskere skal være lige, må begge parter se indad, men samtidig være modtagelige over for, hvad der er omkring os. Vi bidrager til deres kultur, og de bidrager til vores kultur.
Jeg går ind i jagtebutik og siger, jeg vil gerne købe et gevir. Og mand i butik siger, ja, skal det være hjortegevir eller renstorgevir? Jeg siger, nej, det vil være fasangevir. Så han griner og siger, fasaner, I kan gevir. Jeg siger, nej, gevir være til mig, så jeg kan skide på fasan. Så han bliver sur og siger, at man ikke kan skide på fasan. Man skider på toilet. Så jeg siger, jeg har aldrig skidt på toilet. Jeg selv går til skidning. Vi skider hele dagen ude i skoven. Så han siger, jeg var perverse støder.